I have to die. Ovaltine. Dragonborn. Og whenever enemies die, hver gang der er hver syvende minion, der dør, der er folk. Ja, det er sjovt, at Daniel faktisk kun retter, når det er, at det er Alexander. Det er faktisk rigtigt. Okay. Kan du få af med dig? Få af med dig. Så er de spiller melodi her. Jeg er ikke god, jeg siger bare, sådan er det også, at det er sent.